Jeg kan ikke lade være med at tænke på, om jeg gjorde livet mere surt for de afghanere, jeg egentlig var sendt ned for at hjælpe. Fuck. Jeg var 21 år gammel, da jeg tog til Afghanistan. Det er det så en af de første billeder fra inden for lejren. Jeg var sådan rimelig umoden af min alder, set i bagspejlet i hvert fald. Og havde lyst til at udfordre mig selv og prøve mig selv af. Og bevise over for mig selv og over for andre, at det der med at tage til Afghanistan, det kunne jeg sagtens håndtere. One more horrifying than the next. The FBI says this was a United Airlines flight, 175 out of Boston, also headed to Los Angeles. Jeg var kun 11 år, da tvillingetårnet de faldt, så jeg tror ikke, at min hjerne var ligesom udviklet til at tænke over, hvad det egentlig satte gang i dengang. Da vi tog afsted, der fik vi at vide, at vi skulle dels hjælpe med at opbygge et demokratisk Afghanistan og bidrage til sikkerheden og stabiliteten dernede. Og så også hjælpe med at opbygge den afghanske hær, som skulle nogle år efter stå på egne ben i kampen mod Taliban-bevægelsen. Jeg tror, hvis man taler med de lokale i dag omkring, hvad vores opgave det var dernede, så tror jeg ikke, at de vil have det indtryk, at vi bidrog med at komme med stabilitet og sikkerhed. Tværtimod, så frygter jeg faktisk, at de vil sige, at vi gjorde livet mere surt for dem. At vi forvandlede deres egentlig meget fredelige landsby til et sted, hvor der var vejsidebomber, og hvor der også engang imellem var skudvekslinger. Nu er vi et sted, hvor vi gradvist skal foretage den militære tilbagetrækning. Det er så billedet af min arm efter vejsidebomben sprang. Hvis jeg spørger mig selv om, det var det hele værd, om det var risikoen værd at tage afsted, så bliver jeg nødt til at skille det ad, og jeg bliver nødt til at sige, at jamen, jeg kom helt hjem fra krigen. Jeg synes endda, jeg kom styrket hjem fra krigen. Men hvis man skal se det fra et helikopterperspektiv, om vi som nation har fået nok ud af det, så har jeg svært ved at svare entydigt ja. Og det er dels fordi, at jeg tror ikke nødvendigvis, at vi har gjort livet bedre for de afghanere, vi var nede for at hjælpe. Og specielt ikke, når vi nu har trukket os ud fra landet og risikerer, at den borgerkrig blusser op dernede igen. Så er det svært at sige, ja, det var det hele værd som nation.